Hej alle sammen, og i dag så skal vi lave taste test på sådan nogle her. Det her det er part 2, vi har også lavet det med chips. Og ja, nu tænker jeg, at altså nu hvor det er fredag, så tænker jeg, at vi skal gøre det. Godt så. Den første, vi tager, det er den her. Hvad hedder den? Den skulle smage af cola. Prøv at høre. Hvor er det faktisk. Det er surt, men det smager godt. Og så Fanta. Sådan der ud. Jeg smager Fanta. Ja, og nu har jeg glemt hvordan sådan her colaen ser ud. Ja, det er bare hundemad. Men det er det bare ikke. Her. Hvis I køber sådan her, jeg er ikke tyk på dem. Du får fyldt hele munden. Så er det Sprite. Det skulle være den sureste. Og sådan ved en. Ja. Sådan skal man i hvert fald ikke tykke på. Og lad os sådan en her. Jeg klipper lige til, når vi har åbnet den. Så fik vi den sådan åben. Lige ved den åben. Prøv at se dem. Det skulle være en af Danmarks sureste candy. Sådan en rød lys en her. Lysrød en her. Det er som om at spise citron. Jeg kan virkelig ikke anbefale dem. Det er meget sødt, jeg skulle du så meget bedre. Jeg tager det nu igen. Men jeg vil sige tak for i dag, og rigtig god aften til jer. Ja. Husk at like og subscribe og klikke på klokken for at få nye videoer, for at få besked, når der kommer nye videoer på vores kanal. Hej.